Ja. Jeg sagde, det var en dårlig idé med den have. Pas på det rindende vand. Det var en ikke er tilfreds. Jeg har bragt mig til byen. Jeg brækker til byen for din egen sikkerheds skyld, så det er jo nævnt, at I ikke skulle falde over dit hvilested. Jeg har lyst til at sige fornuftigt. Givet min skæbne her, kan jeg ikke just sige, at jeg er lykkelig. Du foretrækker et andet sted. Nej. Gæstens tid er forbi. Jeg tror at næppe, jeg er velkommen i byen alligevel. Er det sandt, jeg er i stand til at lave en alliance imod Karsteins tropper? Hvor vi lader dig gå? Ja! Jeg får min frihed. Så vil jeg gå, når jeg har gjort alt, hvad jeg har svoret at gøre.